Jeg har haft travlt lige fra morgenstunden nu. Jamen hvad? Jamen det kan du slet ikke gætte. Jamen kom da lige her og sæt dig ned. Kom, lad os få en kop kaffe. Lidt kaffe kan man da altid drikke. Der trænger også sådan til at puste ud da. Men kun lige en halv kop. Fordi jeg har fået de første 10 kopper i dag. 10 kopper? Ja. Jamen klokken er da ikke engang øl endnu. Nej, men er det været til morgenhilsen? Sølvbryllup, og så er vi 2 forskellige. Jamen du kender da godt Helle og Jens Ove. Og så Peter og Gitte. Ja. Jeg har sgu været begge steder på samme tid. Ja, det har løst det godt nok godt i avisen. Hvor var det smart, at de sådan kunne holde morgenhilsen på 2 forskellige tidspunkter. De har jo de samme venner. Men så kunne de nå begge steder. Jo, det er rigtigt nok. Men nu har så meget travlt. Først 5 kopper kaffe ved Helle, og så 5 kopper kaffe ved Gitte. Men ved du hvad? Så fik jeg også set de store kasser ude på Havbrovej. Store kasser? Ja, og garantier, hvor der er nogle store skrumler derude på Havbrovej. Nej. Jo, den ene er større end den anden. Jamen er de da særlig store ude på Havbrovej? Nej, der er også nogle store kasser inde i selve Hornum, det er. Men nu kom jeg lige vejen forbi Havbrovej, og det var jeg jo vant til. Og jeg garantier for, at det var nogle store kasser, der var der. Og de står ude ved havlågeren. Står de ude ved havlågen? Ja, det gjorde de da. Og jeg kan godt fortælle dem, at det er de der store kasser, der har den største spræk. Og dem er posten mest klar ved. Det er mye værre med de der bedte kasser med en bedte stram spræk. Det kan jeg ikke ret godt lide. Det kan jeg ikke. Står de godt nok ude og venter på posten? Ja. Og befamler han dem også? Befamler, det ord vil jeg nok ikke lige bruge. Ja, jeg kan godt sige det. Men de står der og venter på posten. Ja, jeg skal have en røre ved sprækken, det kan jeg godt sige det. Nej, det kan jeg have troet. Hvad har du lige gang i? Han vil da røre ved der og din spræk. Det vil han da. Jamen så du lige, at alle de store kasser, de står ude på Havbrovej? Jo. Så du også, at de stod ude ved havlågen og tog imod posten? Jo, det gjorde han da. Så du også, at posten han rører dem ved sprækken? Jamen, det er han da nødt til, når han skal putte posten ind. Det skal da være ind ved sprækken. Nå, det er bare postkasseren, du snakker om. Ja, hvad tror du ellers? Nej, og ved du hvad? Nu lader jeg lige sige tak for kaffen. Nu lader jeg ud på Granlideway, for der tror jeg også, at der er nogle store kasser. Så du må have rigtig godt, Gertrud.